Okay, hej alle sammen. I dag vil jeg lære jer lidt musik. Den er jeg så til at lave, ved ikke hvad den hedder, fordi jeg sådan først lige lærte den af mig selv. Men nu vil jeg prøve at lære jer den. Okay, den ser sådan her ud. Jeg ved ikke, jeg prøver begge veje sådan. Men først ser den sådan her ud. Og den her vej. Og rigtigt ser den sådan her ud. Og den her vej. Men det kommer sådan nemmest. Men nu skal I lære den her. Det gik ikke så godt. Altså, til at starte med, hvis man selvfølgelig kan stå på hænder, så skal man nok lige lære det først. Så kommer sådan her. Så kan jeg starte med sådan her. Eller sådan her. Og så ned igen. Det bliver jeg så bare ved med. Gøre ned. Og op. Og så ned igen. Indtil den kommer op. Og så til sidst går sådan her. Og så går og så op. Og så glider den ned igen. Det kan jeg så også gøre rundt. Hvis jeg ikke skal lære. Det er så det her. Og når man gør det nogle gange, så begynder jeg sådan at gå sådan her. Og altså op. Bare sådan her et par stykker. Og så op, og så hen, og så vender rundt. Det bliver ikke så god, fordi som sagt, jeg har lige lært den. Så ja. Men så bliver jeg bare ved med at gøre sådan her. Gå hen og okay, det er virkelig dumt. Jeg gør sådan her. Og så ikke fart på. Og sving fart på. Det er ikke så godt, fordi jeg er vant til at lave den her. Som okay. Nu begynder det at gå dårligt. Men det sker så efter tiden for mig. Så bliver jeg træt. Men jeg vil også begynde at lave den her. Som jeg elsker at lave, hvis jeg kan den. Jeg står ude på græsset. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, om jeg så lige grave ned. Men sådan er det her en sjov øvelse. Sådan her. Sådan her. Og sådan her. Jeg elsker at lave den, fordi det er sådan lidt sjovt. Stå hen og svinger rundt. Og hvis du ikke helt kan, så vil det være en god øvelse at først lære. Okay, sådan her. Så står sådan her. Og så er der en form for at lave en varmøl. På en måde. Når du har gjort den en gang, så kan du måske begynde at gøre sådan her. Nogle gange. Og så, ja, til sidst, så lærer du at lave den. Okay, det gik lige så godt at bruge med. Jeg lige kom forkert på, at jeg skal hoppe ned på. Men det er sådan lige meget. Alt det kan lave en fejl. Okay. Står her på måtten. Går hen. Går tilbage. Går frem. Og laver den. Så der. Og så når det bliver bedre og bedre, kan vi begynde til møblerne. Ja. Der.
sådan, jeg prøver igen. Og så bliver ved med og ved med. Og så når det bliver tryk for at gøre det, kan du så begynde at lave det på græsset. Men det er jeg ikke. Jeg kan ikke vise dig det. Men jeg er ikke så tryg for at lave den. på græsset nu. Men det kommer nok en dag, håber jeg. Men som sagt, at den her er sjov at lave. Så håber I nød videoen, og håber I vil se min næste video, og håber I liker og skriver noget i kommentaren, og håber I vil se flere af mine videoer. Hej hej!